det er det der med at gøre noget tilpas mange gange, til man føler sig komfortabel med at gøre det selv på en ny måde, faktisk. Ish. Og så er det vel bare... Så er vi bare... Altså, vi har jo kendt hinanden længe og lavet meget musik sammen i rigtig mange år. Og har udviklet det sindssygt lang tid. Men det er vel... Jeg skal ikke, hvor det startede. Hvornår begyndte I at lave musik? Altså, vi begyndte jo at lave musik sådan rimelig meget i første G, der gik vi i klasse sammen. Og begyndte at spille. Vi havde det ja, lidt på efterskolen. Godt, der var men, masser. Men hovedsageligt, sådan, da vi begyndte gymnasiet sammen med Adam, som spiller bass også. Der spillede, altså vi har ligesom, der var vi mere i sådan, der spillede vi noget Balkan sammen, men begyndte også på det tidspunkt der at dyrke sådan. Ej, det var hiphop også, jo. Hiphop og Balkan. Og det var en blanding af en art. Fusion. Ja. Men under alle omstændigheder, så altså der tror jeg ligesom, vi begyndte også lige stille at dyrke nogle af de ting, som har ført os hertil, hvor vi er nu, tænker altså meget det der med, at det var deromkring, i hvert fald for mig, sådan i starten af gymnasiet, at begynde at spille hiphop og sådan rigtig lytte til det dybdegående, og sådan og begynde at undersøge, hvor rødderne til det kom fra, og sådan det der med at begynde at spille jazz der også omkring, kom meget derfra. Altså, så du begyndte at spille hiphop egentlig, hvis ikke at Lasse og Adam og mig var sådan nogle hiphop-brødre dengang? Det er sgu svært at sige. Så du var rock? Fed rock? Jeg var sgu, ja. Rock og jazz, tænker jeg. Det er det har jeg faktisk også tænkt om. Ja. Men det var da ret meget en anden retning. Ja. Men, har du lavet, har du nogensinde lavet andet musik end Balkan og... Mange forskellige ting. Altså indie rock, jeg tror for mig, der har altid bare været en ting med, at jeg har lyttet til sådan overordnet set rigtig mange forskellige genrer. Jeg har ligesom spillet dem igennem os alle sammen faktisk. Ja. Og skrevet musik i stort set dem alle sammen. Okay. Ja. Du føler faktisk, du har gjort det. Der er ikke mere at komme efter. Der er ikke mere at komme. Det er sgu meget godt. Men skal vi lige snakke lidt om også, hvordan det her band måske det er ligesom... kom til at blive. Men jeg kunne godt mærke, det var der, du ville hen af. Hvordan det førte hen til det her. Ja. Altså, sådan hvordan vi mødte hinanden som band, så føler jeg, at I kendte alle sammen hinanden. Men det gjorde I jo så også igennem gymnasiet. Og gymnasiet. Men det begyndte der for 2 år siden, eller sådan... Halvandet år. Faktisk. Der ved du ikke helt, hvor du ender. Nej. I den sætning. Det er lige, hvad man skal tage, fordi at det der med at lave musik, det har jeg også gjort i lang tid. Men hvor det har startet med sådan nogle rock og funk bands. Mm. Og så på det var måske da jeg gik på efterskole, der fandt jeg ud af, at jeg kunne godt lide at spille. Jeg kunne godt lide hiphop, og det var også... Det var fedt at prøve at lave selv. Du blev også lidt scoutet, fordi at du var hiphop-trommeslærer i virkeligheden. Mm. Altså det var klart det, min opfattelse. Jeg vidste ikke, at det var sådan et sådan label. Nej. Det var helt klart det label, der var på dig. Okay. Ja, så havde Jonas lyd i sådan en tid. Ja. Okay. Ja, det er godt. Men det var jo aldrig været sådan, at vi sådan har samlet et hold og sagt, nu er vi et banelagt. Det var jo virkelig sådan lidt stykket sammen med nogen, der troede, de skulle bare lige være hyremusikere til en koncert, og nogen, der lige synes at det var fedt at spille med-agtigt. Jeg tror helt klart, det jeg synes, der er interessant ved det, det var, at man kan sige, at det er helt klart, at helt fra starten af, at bandet ligesom blev grundlagt, har det visionen været, at der skulle spilles hiphop. Og det har der været stor enighed om, men vi har også været meget bevidste om, at vi ligesom har taget rigtig mange ting med fra forskellige steder, og ikke sådan, altså udelukkende har været dedikeret til hiphop, sådan rent musikalisk, i al den tid, vi har spillet, og så ligesom bare at prøve at hive de der ting ind. Men det var jo helt klart ikke en vision fra start at lave musik sammen. Nej, altså det skete jo. Det blev det rimelig hurtigt, kan man sige. Ja, det tror jeg, det blev, da vi fik lavet det første nummer, som var sådan... Okay, nu er det ikke kun bygget op omkring Sebastians
som er rapperen. Men at vi begyndte at lave musik sammen, det tror jeg, vi mærkede, at det var fedt at gøre. Ja. Altså for det første, så er det jo helt vildt forskelligt, hvordan vi arbejder. Det er sjældent, vi i virkeligheden laver musik sammen-agtigt. Så er det, altså, der er nogen, der har lavet en idé et eller andet sted derhjemme på sin computer eller guitar eller hvad det nu er, og så mødes vi i øveren og siger, fuck hvor fedt, og så arbejder vi med det-agtigt. Men der kan jo være sket alt muligt på det værelse der, at man lige har siddet og hørt en eller anden gammel jazzplade, eller man hørte noget Minds of 99 og tænkte, wow, det var fedt, eller... Jeg tror faktisk måske, noget af det, der sker oftest, det er, at vi hører nogle af vores venner, der spiller, og så tænker vi, wow, det er fedt, eller wow, det kunne jeg sample, eller... Altså, det, der er meget sådan inspiration i sådan det miljø, ja, vi kommer i, synes altså, jeg. Jamen, så tror jeg også, altså det skal måske lige siges, at vi ligesom, det er en rimelig sådan ligeligt fordelt kreativ proces. Altså, vi kommer alle sammen med sådan med grundlæggende idéer, og de fleste af numrene bliver skrevet ud fra, altså... at der er en af os, der kommer med en idé som regel. Og det er ligesom, det er der, det bliver startet. Jeg tror, altså for mig, når jeg sidder derhjemme og laver noget, så er det tit afgjort af, hvad det sidste, jeg lige er blevet påvirket af. Hvis det er, jeg har set en film, eller har siddet og hørt noget musik, så er det, der sådan ligesom kommer ud, er tit sådan rimelig inspireret af det, føler jeg. Sådan, altså det er sådan meget, meget umiddelbart for, det, der, for noget, der lige er sket tit, ja, føler jeg. Altså stemningsmæssigt, følelsesmæssigt? Stemningsmæssigt, ja. Ja. Altså hvis der er et eller andet, der sætter mig i en stemning, det er også tit det, der giver mig lyst til lige at sætte mig ned og lave et eller andet, eller sådan sætte et eller andet i gang, agtigt. Men ellers så er det vel også ret, men, sådan, det er ret basics-agtigt, altså det er rimelig meget computer, lydkort, midi keyboard, som ligesom er springpunktet altid for vores idéer, stort set. Det sker... Stort set aldrig, der kommer nogen med sådan instrumentale ting-agtigt. Men så har vi et øvelokale, hvor vi har alle vores instrumenter sat op, og har indrettet studie også med nogle ordentlige monitors og computer og sådan noget. Så det hele er ligesom sådan en pakke samlet, så alting ligesom kan foregå flydende mellem at være ved computeren og spille. Fordi vi jo i virkeligheden er band, men også stiler mod en genre, som er sindssygt meget computer, som er bygget op af den lyd, at der er stadig en med en pladespiller, og så bliver det til en computer eller en sampler eller hvad det nu er. Ikke? Så det er vi nødt til at prøve at efterligne, selvom det i virkeligheden ikke er vores instrument på den måde, det med at bruge computer. Jeg synes, det går meget begge veje, om ellers oftest, så er der en, der har en idé, som er startet med at blive skrevet ned på computer. Men så, hvis vi har brugt lang tid på den idé, så er det fedt at tage det over på instrumenter og prøve at mærke, okay, hvordan kunne vi gøre det her som band? Og så går det også, så også den anden vej, at man måske jammer et eller andet, og det bliver fedt, og så er man sådan, okay, vi skal have det ind i computeren, så vi sådan kan gøre det overskueligt. Ja, men jeg synes egentlig, det er rimelig forskelligt, hvordan idéerne bliver til, men sådan... Som udgangspunkt er det, vi har arbejdet med, det er ligesom det her, vores sådan, instrumenter hver især, altså computer og midi-gear. Jeg tror, jeg har det lidt sådan, at idéerne starter altid, altså de idéer, vi griber, fordi der bliver produceret sindssygt mange sådan, altså, ting, men de idéer, vi griber, er selvfølgelig dem, hvor der er et eller andet, som, sådan, som vi alle sammen, eller de fleste af os i hvert fald er enige om, sådan, gør et eller andet for dem, at de kan høre, okay, jeg har måske en idé om, hvor det her skal hen. Og så er det tit sådan i processen, at sådan, jeg tror, vi bruger tit relativt lang tid fra et nummer, ligesom bliver præsenteret, eller en idé bliver præsenteret, til at nummeret er helt færdigt. Og der er ret mange sådan faser i det der. Og det er tit sådan, at man når ligesom til et punkt, tit, hvor man sådan, har synes det har været fedt hele vejen igennem. Man godt kan mærke, at der mangler et eller andet for at få det ført hele vejen igennem. Og det er tit den ting, vi bruger lang tid på i sidste ende, og når den så er der, det der med, okay, det var det der bandt det hele sammen, så kan vi sige, at et nummer er færdigt, så det, jeg synes tit, det er sådan, processen fungerer. Helt klart. Men jeg synes tit, vi kommer ind i en kreativ zone af at være presset i virkeligheden til det. Så det lyder sådan lidt mærkeligt, og kreativitet kan ikke presses frem og sådan noget, men det kan det sgu bare godt, hvis man er nødt til det. Altså hvis vi godt ved, at vi skal i studiet om en halvanden uge,
så kan man, så holder man fokus på en anden måde. Det kan give helt vildt meget kreativt output, synes jeg. Klart, det er det, deadlines. Ja. Så bliver man tvunget til at tage nogle valg, fordi tit så kan der være helt vildt mange valg om, hvordan et nummer skal lyde, eller hvad det er for en rolle, der mangler. Og det kan tit være svært at finde ud af, hvordan man... Og der er tit nogle af dem, der har været igennem systemet, som sikkert ville have været den bedste, og som også var god nok, hvor vi måske er sådan rimelig sådan... vi kæmper meget med det der med, at vi vil synes, at det sådan er helt som det skal være, før vi kan sende det nogen steder hen. Mm. Det kan selvfølgelig, det kan godt nogle gange være et problem. Det er i hvert fald svært, når man ikke er sådan... Vi har ikke en fast form, som vores musik skal gå efter rigtigt. Så selvfølgelig bygger man det op med vers og omkvæd og sådan, men det er ikke sådan... Jeg tror, i nogle genre, der er det nemmere at være sådan, det her, det passer ind i genren, så det gør vi. Der er ret mange forskellige genre, vi kan tage og plukke fra. Ja, men jeg synes også, det er det, der er lidt interessant, at der bliver nogle gange præsenteret nogle idéer, hvor det til at starte med i virkeligheden ikke rigtig lyder som hiphop, for eksempel, tænker jeg. Og hvor det så der kan det tit lyde pissegodt, og så bliver arbejdet lige pludselig at få det til at matche genren, sådan at det giver mening for Sebastian at rappe over det, for eksempel. Og sådan noget. Det er også, altså, det er også en fed proces på en eller anden måde. Altså det der med, at det kan være hvilken som helst idé, der sætter et eller andet i gang. Mm. Men det er vel også det, som vi alle sammen synes er det fede ved hiphop. Altså, det er der er grunden til, at vi egentlig synes, det er det fedeste at spille som musiker, fordi vi har uendelige muligheder altid med alt, hvad vi gør. Fordi den genre er opstået så kaotisk og er så ny, selvom den også er rimelig cementeret. Men der er bare uendelige muligheder, fordi det handler om at sample hinanden og genbruge og skabe nyt og være kreativ på alle ledder og kanter. Det er sgu bare, det er helt vildt fedt. Altså det er derfor, det er nemt at trække sådan strenge til, altså det er sådan som jazz, det var fra 1940 til 1960, føler jeg. At det ligesom, det er ikke gået i stå endnu, det er ikke blevet sådan noget med, at man sådan, altså det er sådan, der bliver hele tiden presset for sådan at holde den i live. Og måden man gør det på, er ligesom at hive ting ind fra alle mulige steder. Mm. Det er sgu derfor, det er lidt sjovt. Helt enkelt.